Det der Ole, han klæder på sig på en lidt anderledes måde. Han klæder på sig sådan, at han bruger redigering hver gang han tager på sig noget klær. Bare se her nu. Nu skal han da tage på sig Montreal-drakten sin. Og da tager vi den på. Wow, det skjedde veldig fort. Nu skal han se på kapsen sin fra Mighty Ducks. Se nå. Oi, der kom den på. Ha det.